Svend Åge Jørgensen, Per Malmberg, Harald Christensen og Vivi Skov Christensen. Og umiddelbart efter, eller en uge efter det her stævne, ja, så bliver denne Team Barcelona-trup udvidet med de bedste hos seniorerne, sådan at man har en stor prototrup, som man kan arbejde med med henblik på i Barcelona. Vi er så finale i letvægt. Vi har i det røde hjørne Daniel Moritz, IK 99. Og i det blå hjørne Jo Gro, BK Kvik Ballerup. Ja, så er det tid til finale i letvægt. Et opgør mellem Daniel Moritz fra IK 99 og Jon Bro fra bokseklubben Kvik i Ballerup. Og det er Daniel Moritz med det røde mavebælte. Og her ser man ryggen til. De har begge to været i semifinaler i formiddags. Daniel Moritz vandt over Jørgen Høgh fra Jyllinge, mens Jon Groth gjorde det af med sidste års sjællandske mester Hassan Arab. Til at have det alt for godt. De første tre minutter, som blev domineret af Daniel Moritz, det var ham, der gik fremad hele tiden. Det var ham, der lagde pres på Jon Groth. Daniel Moritz, 99 i det røde hjørne, er 19 år. Han har haft 20 kampe, hvor han har vundet de 12. Han blev Sjællands juniormester 1988 og nummer 2 i 1989 og nummer 2 ved danske juniormesterskaber 1988. I det røde hjørne, Daniel Moritz, IK 99. Som vi måske hørte, alle disse fortræffeligheder omkring Daniel Moritz. Det skal der lige nævnes, at den kamp, som Daniel boksede i formiddags, ikke var med her. Rent faktisk har han bokset 21 kampe med 13 sejre. Rigtig fri. Og her er Daniel Moritz foran på point efter de første 3 minutter, klar til omgang nummer 2.
finale i landet omgang. Jon Groth fra Ballerup. Men uanset hvordan det går i denne finale, så tror jeg næppe, at sjællænderne skal regne med at få et dansk mesterskab med hjem, når DM bliver afviklet i Odense. For den jyske mester og også regerende dansk mester i letvægtsklassen er jo Bo Espensen fra Aarhus AK, et af de aller største navne inden for dansk amatørboksning i øjeblikket. Daniel Moe, som ser ud til at have overtaget i kampen. Det er brugt for lidt ud af sin lange lige højre. Han er 23 år, Jon. Jon Groth fra BK Kvinke Ballerup er 23 år. Han har haft 32 kampe, før han har vundet de 18. Han vandt guld i HSK Cup 1989. Vi har det blå hjørne. Jon Groth, BK Kvinke Ballerup. Ja, 18 sejre i 32 kampe til Jon Groth. Her får vi lige et par sekvenser fra denne anden omgang. Ringen fri! Og sidste omgang i letvægtsfinalen. Daniel Moris fra IK 99 til højre i billedet mod Jon Groth fra bokseklubben Kvif i Ballerup. Gange. Et par lave parader kan jo bruge muligheden. Men ellers har Daniel Moris haft held til at komme ind under Jon Groths lange arme og